Mit navn det er Tina Krogkov, og jeg stiller op for SF. En af vores vigtigste ting, det er vores børn. De fortjener det bedste børneliv. Og hvordan skaber vi så det? Det gør vi blandt andet ved at sikre de bedste forhold og prioritere området. Det gør vi også ved at skabe et godt arbejdsliv for dem, der arbejder inden for området. Der er ingen tvivl om, at SF, vi vil dagplejerne, og vi skal prioritere dem. Det har vi også gjort, men vi har ikke gjort det i høj nok grad. Men herfra skal det lyde, at vores dagplejere er utrolig værdsatte og en meget, meget vigtig del af vores børneliv. Vores pædagogiske assistenter, der har vi kun 4 ordinære pladser i Frederikshavn. Det er simpelthen ikke godt nok. Det skal vi gøre bedre. Det er jo vores fremtid, og vi skal sikre kvaliteten og fagligheden inden for vores børn. Så er der SFO-delen, der er vores pædagogmedhjælper. Der er ingen tvivl om, at alle de her er nogle kerneområder, som er vigtige. Det er nogle dedikerede og dygtige medarbejdere, som vi skal sikre nogle gode forhold, og alt i alt så skaber det bare det bedste børneliv, og det er det, der er det vigtigste.